Vi skal fortælle jer lidt om adjektiver og adverbier. Et adjektiv det er et ord, som ligger sig op af et substantiv, hvorimod et adverbium det ligger sig op af alle andre ordklasser end substantiv. Men det vil min ven Orion fortælle jer lidt mere om. Ja, et ord, der lægger sig op af et substantiv, er et adjektiv. Og et ord, der fortæller lidt om et verbum, er et adverbium. Og et ord, der fortæller lidt om en adjektiv, er et adverbium. Og til sidst, så et ord, der fortæller noget om et adverbium, er et adverbium. Velkommen tilbage. Her har vi 4 eksempler. Lad os starte med den første. The nightingale is a small, beautiful, brown bird. Her har vi så 3 adjektiver, som beskriver et substantiv. Lad os gå videre her. The nightingale sings gracefully, beautifully, happily. Her har vi så 3 adverbier, som beskriver et verb. Og så er min ven til de næste 2. Yes, vi har sætningen der lyder: He lived in a terribly, frightfully, horribly big house. De 3 ord de er adverbier, fordi at de beskriver et adjektiv. I sætningen nedenfor der har vi også 3 adverbier, men de beskriver et adverbium. Sætningen lyder således: He knits awfully, surprisingly, pretty well. Nå. Har I forstået det, dreng? Ja, Det er et rigtig godt spørgsmål. Nu skal du bare se. Vi har faktisk også et adjektiv i sætningen her, da adverbiumet ligger sig op af. Hvis man vil omskrive et adjektiv til et adverbium, så kan du tilsætte endelsen ly. Der er dog nogle undtagelser, som for eksempel det vi ser her på tavlen. De lyder så friendly, lively, lovely, heavenly, silly, ugly og jolly.